Horsens by er vært for Contender 2016 i Vesthal i Horsens, sponsoreret af Horsens Muay Thai og MMA. Contender 2016 er Danmarks fedeste K1-show, der bliver afholdt i Horsens. I får det, I betaler for: ringpiger, fed musik, fede kampe, blod, sved og tårer. Alt det, I gerne vil se i en ring. K1 står for kickboxing med høj action, høj tempo. Jeg er Harry Desendo, også kendt som Harry's Bullet Desendo, professional boxer i England, nicknavn Bullet, og jeg skal være aftenens ring announcer til at præsentere de fede kæmper, der kommer fra Danmark og fra udlandet, så vi ses.